Godmorgen og fest, han for helvede! Hvad er det for noget? Hvad er Mørk Rom? Det skal sten himmel varme. Nej, kom nu. Og så skal det Mørk Rom fest. Det er det sygt meget af. Du er jo klar til Mørk Rom. Det er jo aldrig tilfreds. Det er jo de der kartoffelmarkeder, så er der.